taberne. Hvor er I dygtige til. Se, nu kigger Doris også en gang. Hvad? Er du? Det er flot. Goddag, her musen. Goddag, her musen. Ja, skal vi lige på? Ui, se der. Se, hvis du lige står på. Hvad skal vi skrive? Det er 04 i tredje, den absolutte. Plus 0, 04 minus 04 minus. i tredje. Eller minus 04. 04 minus i Ja. tredje. Ja, den absolutte. Og så er det minus 04 Ja. i første guys. 1. Ja. Og så er det hele fronten her. Ja. Altså fra 04 til plus 04 i tredje, der skal du i hvert fald sætte 0 på hele vejen. Du er dygtig. Hun er bare dygtig. Så er det 0 plus 04 i første. Ja. Guys.